lande. Og den der først kommer op på 10 har vundet. Så jeg starter jo gang. 3 og 2. Og resten trapper eller hvis jeg gør det, for bare lige 3, 2. Jeg er på 9, så 10. Så der er en sidste runde. 3, 2, 1. 1, 2. Nej, du får tid, du får tid. Ja. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 2. Jeg er på 8, 9. Det var nok kun en. Nej! Hold sikkert. Man kan ikke. Nej, det var tiden. Den havde den. Ja, okay. Fordi jeg har alligevel 9. Så. Ja, okay, 10. Jeg har 10. Okay. Okay, nu har vi tænkt os. Skal vi ikke gå rundt i huset og bare så er der en rundt mellem der filmer? Jo. Hvem filmer i starten? Hvem stod er det i starten? Jeg starter. Okay, vi kommer bare med. I kommer med på en tur. Ja. Så skal vi Mor, du kan tage din bog nu. Okay. Altså, så starter vi her. Så ja, lad os komme i gang. Jeg har haft 10 forsøg til at gøre det, hvis jeg ikke rammer nogen. Ja, okay. Kom, videre. Så der er pistolen her. Iskold. Okay. Master. Jeg siger ikke noget nu.
Det tror du er let. Ja, okay. Det er Okay, 10 forsøg. Sådan der. Skal vi videre? okay. Så er det rigtigt. Okay. På det her bord. Det er måske ikke lige det bedste, men... Vi klarer os. Nu gør jeg det med venstre. Det er svært med venstre. Fint. Vi skal faktisk til afsted lige om lidt. Så Okay. nu må lige pakke ind. Og Det gør jeg her. Easy win. Okay, så tager vi... håber, I kan kende det. Det er her, vi plejer at sidde min plakat og mine jumbobøger. Der er mange. Her i. Nej, okay, det kan vi ikke. Så kan vi godt ved det her i. Og så... Står skal gå væk. Easy. Peasy. Og så gør vi det her. Sidste sted. Nej, det sidste sted, det er, at du skal få den til Ja, jeg har lige op ad landet den. Jeg har muren. lige landet den. Ja, sidste sted, op ad muren og lande. Okay, du skal fylde lidt dernede. Okay, og hvis den ikke er op ad muren, så er det bare synd. Nej! Det var lige med land på låget. Uden land. Men det tæller ikke. Mm. Den skal lige... Okay, nu må I gøre det godt. Det er sådan lidt småsvært. Jeg ved ikke, om vi kan gøre det, folkens. Nej! 10 forsøg. Kom. Måske en, der jeg brugt mere. Så er det min tur. Okay, vi bytter. Jeg starter. Nede i skuffen. Det er her i skuffen, du skal starte. Nej, jeg skal starte der, og så skal jeg der. Vi kommer lige om lidt. Tæt på låget. Hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor er jeg så tæt på? Jeg kan aldrig ramme. Vi kan jo gøre det hjemme hos mig. Ja. Altså, vi laver den anden del hjemme hos mig, så han får et skud. Så vi ses. Hej. Okay, folkens, vi kunne ikke lige nå mere, så vi ses. Hej.